Stikslangerne! Jeg står med Christian E. efter første dag på træningslejren, og hvordan var det at komme ud og spille på græs igen? Det var dejligt. Det er lang tid siden, vi var på græs, og rigtig dejligt at komme ud og få rørt benene igen efter en, weekend og en flyvetur. Så det så rigtig fint ud, alle mand på banen. Rigtig fine, fine faciliteter og super fin fodboldvejr. Så det var rigtig dejligt at komme i gang. Ja, som du selv siger, så var det jo store rejsedag i går, hvor meget tid blev brugt i både bus og fly. Hvordan er det noget, man sådan kan mærke i benene? Ja, man er lidt stivere, når man har haft en rejse i benene og så videre, men det går hurtigt. Altså, vi skulle bare lige i gang, så gik det fint. Nu er så afsted på 10 dages træningslejr. Hvordan er det at skulle både være meget sammen med holdkammeraterne, men også være hjemmefra? Jamen, det er dejligt at være sammen med gutterne, synes jeg. Jeg kan godt lide at være sammen med mange af dem. De fleste af dem. Og det er rigtigt nok sådan, når man nærmer sig dag 8, 9, 10, så vil man gerne være lidt alene. Det får vi jo rig mulighed for, men sådan, at man vil gerne være tilbage til sit eget, og det må vi jo tage hen ad vejen. Men lige nu er det dejligt at være hernede, og man nyder tiden sammen med de andre. Og så savner man selvfølgelig også dem derhjemme, indimellem, når man har det ensomt øjeblik. Men der er heldigvis, mulighed for at kommunikere med dem på andre måder, så det går an. Så er det jo så, kan man sige, 10 dage koncentreret omkring træningslejr og fodbold. Hvad er det, man kan bruge det til at komme sådan noget sted? Ja, men først og fremmest så kan vi jo bruge tiden på at specialisere nogle ting. Både hold taktisk og individuelt. Det giver jo optimale muligheder for at forberede sig godt på både træning og kamp. I forhold til, at vi har værelser til rådighed, vi har buffet til rådighed, ikke? Maden er til rådighed. Og så er det egentlig bare op til os at bruge det på bedst mulig vis og forberede os. Så på den måde giver det os nogle rigtig gode betingelser for at træne og spille ordentligt. Og så er det jo også op til trænerne og spillerne også, at det vi får lavet, det bliver noget, vi kan bruge på sigt, og noget vi kan detaljere tingene lidt. Det bliver godt. Godt, tak skal du have. Fæstningsdrengene!